Nu vil jeg vise jer, hvordan man laver huller. Vi starter med at slette den her. Det gør man op på skraldespanden. Så vil jeg tage en ny boks. Den klikker jeg på, og så sætter jeg den ind. Nu vil jeg gerne lave et hul i den her boks. Til det formål skal jeg bruge endnu en boks. Jeg klikker på den her boks, og sætter den ind ved siden af. Og prøver at få den til at stå nogenlunde på lige linje med den anden. Den nye boks skal nu gå fra at være en solid rød til at være et hul. Jeg klikker på hul, og så skifter den farve. De her to firkanter er nu lige store. Så hvis jeg nu tog den her firkant og satte den her ind i, jamen så ville jeg jo bare lave et hul, og den ville fjerne hele den firkant, som den egentlig skulle lave hul i. Derfor vil jeg nu gøre den mindre. Så starter lige med at sætte den tilbage. Vi ved, at den er 20 gange 20. Og vi ved, at den her også er 20 gange 20. Så nu kan jeg godt tænke mig, at den blev mindre i længden og i bredden. Derfor trykker jeg først på length, og så skriver jeg 16. Så trykker jeg på width og skriver 16. Og så kører jeg den stille og roligt ind med piletasterne, til den står cirka i midten. Nu kan jeg så godt tænke mig at lave det her til et hul. Det gør jeg ved, at jeg med musetasten holder venstre musetast nede og trækker, til der kommer en usynlig firkant. Så giver jeg slip, og så har den valgt begge to. Du ved, at du har valgt begge to ved, at den fortæller dig, hvor mange shapes der er, og ved, at den her kommer frem. Group, den man bruger til at lave huller. Så nu klikker jeg på den, og så ser jeg, hvad der sker. Så kom der et hul. Og fordi at hullet var præcis lige så stort som firkanten, så gik den direkte igennem. Jeg kunne godt tænke mig, at der kom en bund i stedet for. Så det jeg gør, det er, at jeg trykker ungroup, og så holder hullet op med at være der. Og så klikker jeg på hullet. Du kan se, at du har ramt den rigtige, hvis der er en blå cirkel rundt om hullet. Det vi skal nu, det er, at vi skal løfte hullet. Og jeg bruger pilen her, klikker, og sådan der. 2 mm over. Så zoomer jeg ud igen til home view. Klikker. Hiver. Og giver slip. Og så trykker jeg på group igen. Så nu er der sket det, at jeg har en bund. Og det her, det kan man så bruge til, hvad man har lyst til.